Det er faktisk et lille trick, eller ikke en finte eller noget, mere sådan en lille jonglering ting. Jeg kan huske noget, jeg øvede mig lidt, da jeg var barn, og det minder mig lidt om en gammel træner, jeg havde, der hed Viggo. I starten der var det egentlig det at lære at nikke, og der var det tit, man stod 2 og 2 og nikker over for hinanden, men så begyndte vi også at øve, hvor mange nikker vi kunne lave op i luften. Og det er ligesom starten på tingene her. Og så kan man se, hvor mange man kan få. Og så kan jeg så udvikle lidt mere. Vi skal prøve at lægge den stille på panden. Og det er ligesom det næste. Og så hvis man bliver rigtig dygtig, så kan man prøve at gøre sådan her. Og så kan man tælle og konkurrere lidt, hvor mange man kan få med sine kammerater. Og så kan jeg huske, det var sådan noget, vi gjorde lidt efter træning. Og så også for at få lidt konkurrence i det, så kan jeg huske, han satte en is på højkanten en gang. Hvis jeg kunne få 20 hætter, så var der en is op i kafeteriet, og det var ligesom, det var gulerøden til at øve det.